Jeg hedder Jesper, og vi er i gang med at lave teaterkoncert. Teaterkoncerten hedder Bag Murene. Jeg meldte mig til det her, fordi jeg havde lyst til at lave noget, der ikke var skolerelateret. Så man havde ligesom lov til at være lidt kreativ og være god til noget, man ikke, som ikke er skole. Hverdagen på gymnasiet kan være rimelig altså adskilt. Der er mange grupper, men her er vi ligesom samlet i en, og vi snakker alle sammen, og der er smil over det hele. Der er mange forskellige her, både fra 3., 2. og 1. G, så man lærer både nye og gamle at kende, og man lærer hinanden bedre at kende. Jeg er nervøs, men jeg glæder mig også. Man bliver bare glad af det. Det er også hårdt, men man bliver rigtig glad.